udtryk, der er på holdet singlen, som følger meget godt det, der er på pladen. Altså, det er lidt mere ærligt og mere seriøst, og vi har tonet lidt ned for alt det pimp player ting. Der er selvfølgelig elementer, der er det, fordi der er også en del af mig. Videoen til at holde nu prøver selvfølgelig at gøre nogle anderledes ting på alt, jeg skiller os ud, uanset hvad det er. Og, ja, jeg er selv spændt til det nu, så jeg er selv spændt på at se, hvordan det bliver, men tænk nu, hvad det bare om, hvis I ved, hvad jeg mener. Vi er i gang med at lave musikvideo til nummeret Hold nu. Det skal nok blive sjovt. Vi har filmet lidt i går, og vi er på anden dag nu. Altså, det hele video går på, at jeg går rundt i sådan gange, og der sker en masse underlige ting, og så ender jeg så slut på den location, hvor der er den her koncert. Så vi skal til at lave nogle skud, hvor det kræver lidt mere skuespil, hvad man siger. Lidt mere acting skills i går, hvor det bare fyrte den af. Det er meget undergrund, altså sådan lidt grimy, lidt mere mørk, dyster, tror jeg, et eller andet sted. Og undergrund. Så jeg tror, det passer meget godt til nummeret. Nummeret er også ikke så mainstream, hvis man kan sige det sådan. Vi har en masse gæster med i dagens anledning. Så har vi gutter fra Tabo, gutter fra de gode mennesker, alle sammen fra Sjælland her. Rigtig gode unge, så de skal selvfølgelig være med. Jalil med. Jalil? Wow. Vi har Sonet med over i Øjeflot her. Sinis! DJ Timmy P. Er der lidt træt i dag? Mor, jeg elsker dig. Som du kan se, de er ikke generet for at komme med og blive filmet, så derfor skal vi have nogle mennesker med, for de gør så godt på skærmen, som du kan se. Men det skal nok gå. Du ved, Gulu er der fremme også, og det er der på perfekt. Der er ikke nogen for Aarhus i dag, men det kommer nok næste gang. Vores fest, de er færdige. Albertslund, de har taget over. Kom over for en bid af kagen, du ved, i København, så tager vi pengene til Aarhus, du ved. Gemmer dem under dynen, der hvor de... Vi stod ikke på banken. Som du kan se, meget afslappet miljø, vi arbejder i. Uso, og så en, der agerer Louis, og de to bodyguards og pigen under bordet. Og vi filmer nede i det lokale, jeg tror, I alle sammen har været nede og se det. Og det starter med at lave den scene, hvor Uso sidder på sit kontor. Du sidder her og synger første vers. Og så der sidder du her det første minut, og så lige 5 sekunder ind omkring, så vender du op her og bliver på gangen, og så ind i rummet ved siden af. Den sidste scene, det er så langt, hvor du så vælter ind, hvor du så kommer efter her, hvor vi så har sat stole op, hvor alle sidder suspekt, og hvem du nu ellers er her, smider vi så ind der, og så fortsætter vi der, hvor vi startede i går. Ja. Er I klar derovre? Tror du, det er en toshik? Der er en toshik. Da vi starter her, smider vi tilbage, ud, så han kommer med i frame. Og så starter musikken der, og så kører vi. Og så ser du, hvad der skal sige, ikke? Arr. Det er sådan en ekstra bid i mig. Ja. Smukt. Og så får du hænderne. Knud det siden. Ja. Hey Louis, prøv lige med dit beat, man. Yeah, det er værd sådan noget om det der. Check'en player, der kommer og scouter rummet. Bukser, der sækker så langt nede, bandana bundet. Rundt om hovedet, man, ay, lad mig entertain. Sign er, at jeg har game, hey, jeg kan se dig claim. Og du lever det vilde krimiliv. Sig mig, hvad det for noget pis, som du indtager. Du må sgu være rimelig stiv. Når du sidder på dit vers på dit kære, sidder begge ryger på den hippie-pio. Gør det ondt på dig, tror mig, det er sundt for dig, bitch. Du har et kedeligt liv.
Jeg har det hele i jorden. Jeg rocker pimpskjorten. Gjort siden jeg var under 18. De der wannabes kan ikke tage mig af dem. Så jeg vælger bare mega på den hæver, som der kommer til dig, når jeg snakker højt op i barn. Det var ikke som en superstar med guld og platin på min arm, men jeg tænder cigaren. Det dødligt, dødligt, det pumper, det pumper her i DK. Små stumper, rumper, badonke, donker, der er noget at se på. Det er rigtig snak, det er rigtig nok, men bare til hugget brager. Tøser booty popper, mens de players popper kraver. Min bukser sækker, nu kan på skrå. Jeg smiler, når jeg ser, hvor mange der begynder på at lave det krunk. Så, jeg har ikke trænet 3 måneder. Det skulle jeg ikke lige have gjort. Det gør det skide godt. Det er organiseret slagsmål. Jeg slår også kun, hvis det er organiseret slagsmål. Har du haft mængde græsset? Lad os sin egen mod. Ja, det er rigtigt. Oh, en minut. 5 minutter. Jeg tror, han har reddet den over. Det har han også. Ja. Så går han herovre af. Så går han her. Og så går han sidelæns her. Ja. Så går han sidelæns her. Så går han sidelæns med ham. Så går han herovre. Så er han tilbage her. Så vil han gøre 30 sekunder. Og skobysene går i gang, så alt sammen rykker i stå. Det er spændende at se om, også, om de planer, som er oven i hovedet, om de bliver, kan realiseres ned til video. Jeg håber det. Jeg bare står. Jeg bliver herinde. Jeg bare går igen. Jeg tager af med det ejer, for der kunne finde sig et i slæng. Jeg ved, de ikke vil tale inden på mig, for de rapper kun ned i studie. Plus, jeg skal have mig et par nye stunder, solbrænder, lad mig pimper, render rundt af dine buse. Jeg ville lave scener med alle tosserne, for jeg skulle fortsætte sådan en lounge, hvor alle gutterne sad og hang ud og drak. Det er faktisk det, vi gør nu, bare et andet sted på film. Så det var sgu griner nok, sådan der stod og skruet, det var ved at blive lidt tosset af. Sådan er det jo. Man må lige få skøn her, når det kan man sige. Og så har vi lavet noget, hvor vi går i nogle, på nogle gange. Som du kan se, det er svært. Så mange fans. Gør det lige! Men sådan er det jo. Man er hver view, så skal vi til den sidste scene, hvor der står en, og du skal forestille en eller anden rapper, der står en rapper, og spiller smart og sådan nogle ting, og så kommer jeg ind og viser ham, hvordan lortet skal gøre, altså du ved. Men det synes jeg, det er meget kort. Altså, det lyder meget enkelt, men jeg tror, at billedet bliver super fede, og ja, jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at se ud. Så det er bare med at holde øje derude, du. Jeg tror sgu, vi har lort. Man.